Opgave C. Hvornår overstiger befolkningstallet 4.000? Jo, til at starte med skal vi minus 4.000 minus 3.450, for altså at finde de personer, der mangler. Og det giver 550 personer. De 550 personer skal jo så dividere med 30, fordi vi hvert år skal vide, vi ved jo, at befolkningstallet stiger med 30 per år, så derfor skal vi regne ud, hvor mange år der går, for at vi har de 550 personer. Og det er så, kan vi se i regnestykket, 18,33 år. De 18,33 år skal vi så plusse med 1990, altså det startår, som vi regnede med til at begynde med. Det giver så i alt 2008,33. Så altså det er ligesom her, at vi runder de 4.000 i X-Købing. Så det svarer altså til år 2008, den 10. april, sådan cirka omkring.